stå her med Martin Søndergaard, keeper i Vildbjerg SF. Vi møder ham i Fremad på lørdag, en meget, meget vigtig kamp. Hvad skal til, for de får 3 point? Der skal, efter vi har vandet en bølgedal, må man sige, så synes jeg, at vi viser mod Silkeborg, at vi kan gå til den. Og selvom vi kommer bagud 2-0, så kæmper vi jernhårdt, men det var ikke nok, så vi skal have den samme fight frem igen. Og så er jeg sikker på, at vi knækker Herning. Herning, de har spillet rigtig godt i sidste kamp. Hvordan ser du dem som hold? Jeg har set Herning en gang, og det var da vi slog dem 5-0 sidste gang. Så ud fra det, så tror jeg på, at vi kan slå dem. Men man må sige, at deres resultater på det seneste, og der har til brugt udmelding om, at de lige så godt kunne have tabt 5-6-1 mod den sidste weekend, så må man sige, at de kom op i form. Jeg synes selv, at vi har et stærkt hold, så det skal nok gå.